Velkommen til, der er kommet en kæmpe opdatering, vi skal ind og tjekke ud i dag. Tesla Cybertruck er kommet til Fortnite, som man nu kan køre rundt i. Et nyt item er blevet unvoltet. Nyheder om et muligt kollab, der er på vej. Du kan få noget gratis i items, som vi har gjort noget bestemt. Og et af de mest elskede karakterer kommer tilbage i Fortnite. Er du ny, håber du har lyst til at abonnere det gratis og kunne være mega fedt. Glem ikke at tjekke min Creative Maps ud, jeg har lavet i Fortnite. Tryk på søgekoner og søg på Golden Jay. Så kommer mine forskellige baner frem, alt lige fra Boxfight, NV1, mit helt nye Guld Defron og mere endnu. Men lad os egentlig bare komme i gang med videoen. Så nu skal vi ned og finde Tesla Cybertruck, som jeg har fået låst op for. Og så skal vi også lige prøve at se, om vi kan finde det der unvolted item, der også er kommet tilbage. Som sidst med i chapter 4. Jeg glæder mig så meget til at prøve at køre rundt i Teslaen inde i Fortnite. Det bliver så mærkeligt med den. Det skal nok blive meget godt. Og der holder en bil dernede, vi kan tage noget der med den. Først skal vi lige have lootet op. Og lad os se, hvad får vi. Der var en shotgun og minis og nogle flere skud. Og chest kan vi få her. Der var SMG, ser du til. Yep, tactical shotgun. Så snupper vi den her shieldtun her, så vi får fuld liv. Nice. Og hvad har vi i testen her bagved? Har vi Nitro Fist. Okay, super. Allerede noget sindssygt godt loot. Vi har kun åbnet sådan noget. Det har været 3 test. Åbner vi måske den fjerde. Har vi det der ship der, det har jeg ikke lige brug for. Hvad har vi hernede? Jeg får en combat. Det kunne jeg jo godt. Lægger vi lige der combat assault rifle. Den skal vi så meget med. Og zip. Tager medicine med. Så lige åbne et par test mere. Og så kan vi ellers bare hen til bilen. Og så mange andre ting, vi også skal snakke om. Nu skal vi altså prøve at gå ind i bilen her. Og så burde vi falde om til en Tesla. Lad os se en gang. Yep. Så har vi altså Tesla Cybertruck. Det ser så nice ud. Man kan jo næsten ikke høre den. Det er altså ret sjovt. Og så ned i høj hjørne. Der kan I se lidt batteri i stedet for brændstof. Men kan vi så egentlig lade den op her? Det skal vi altså lige have tjekket en gang. Okay, det kan man godt. Så lader den lige op. Og det er altså ret cool lavet. Og hvad med mods og sådan noget? Kan man sætte det på? Det kommer til at se vanvittigt ud, hvis man kan. Okay, det kan man godt. Nej, så har vi en sådan en ko fanger foran. Havkatcher. Det er bare at pløje igennem ting. Ej, det er så sindssygt det her. Det er et vanvittigt fedt collab. Og hvis du tænker, der er en, der skyder. Hvad en spiller der? Ramt. Hvad så? Det var første kill. Nice. Jeg tror så der var flere personer her. Men jeg er ikke helt sikker. Eller så døde du her. Det tror jeg nok, du gjorde. Okay, super. Men medaljen den er altså ikke her. Den er et andet sted. Så vi skal bare tilbage i trucken. Så er dem, der smuttede videre. Hvis du godt kunne tænke dig at få den Cybertruck gratis, så skal man så klare nogle sommer roadtrip challenges, tror jeg, de hedder. Nogle quest. Der er altså flere, hvor man skal ind og have XP i. Jeg creative maps og sådan noget. Og hvis man går ind på et 100 level guld defron, der får man sindssygt meget XP. Så hop ind i den og jeg låser op for det. Den der skyder. Så svært dig. Det skal vi virkelig fejle. Kan vi da godt gøre? Jeg skal ud her. Du skal ikke tage min test, der. Han får 25. Skal de lade en gang? Du cracked. What? Jeg kan ikke bruge min fist. Jeg var tæt på at dø. Han gjorde det heldigvis ikke. Men hvorfor kunne jeg ikke bruge min Nitro Fist? Det var da sygt mærkeligt med den. Combat shotgun tager vi også med. Hvis de prøver at få healet op, og så ser jeg, kan jeg bruge den herude. Men nu har vi altså uendelig Nitro. Det er super fedt. I får poppet medkittet. Så skal vi bare tilbage i vores Cybertruck dernede. Jeg kan bruge den der. Det kan jeg ikke. Ej, hvor sindssygt. Det er super mærkeligt. Jeg kan overhovedet ikke gøre noget. Hvad sker der? Okay, det er altså lidt mærkeligt. Der er en, der står der. Det er nok lækkert. Og se en videre foran et eller andet sted. Det er som du havde noget pixel eller et eller andet, vi kan bruge. Det havde du. Du får lige poppet det. Hvad skal der lige lov for, at der er en, der har set mig? Du kan også lige poppe dem her. På vej der. Og for 48. Jeg vil lige få poppet bitkit også. Eller pixel hedder det. Yes. Det kunne vi godt. Kan vi tage vores test der? Kom så. Der er ikke særlig meget liv. Jeg skal bare lige holde her. Og så lige hele den. Kan du også virkelig gøre det? Altså, sødt af dig. Mange tak. Så har vi dem, der er kørt igen. Vi skal bare afsted for de. Og lige få healet op igen. Og zup. Der var siltønder. Men jeg faktisk så får noget sidst op til den her sæson her. Det er altså 6. august. Jeg skal lige høre den der. Det er så vigtigt. Og så den nye sæson kommer altså den 16. august. Og det er Marvel-tema. Så det bliver altså ret spændende. Og så går der rygter om, at der kommer endnu et Fortnite-collab. Og det skulle være Five Nights at Freddy. Fordi de har altså sagt, at den 6. august, der kommer der en opdatering i deres spil, som er et hemmeligt collab. Og der er altså nogen, der mener, at det er et Fortnite-collab. Og det passer også med, at der kommer en opdatering i Fortnite, som muligvis, så vi får noget collab derfra. Og noget andet, som man kan få gratis i Item Shop, der hvis man går ind og bruger for eksempel min support og creator kode, har så reklame for den. Så hvis man skriver Golden Jay i Item Shop, der kunne altså ikke komme op. Men så når man har gjort det, så får man altså den her gratis emoticon. Der er altså ikke andre måder, man kan få den på. Det går altså ikke super godt med at komme op af den her bakke her. Ja, hvis man ikke har fået den endnu, så kan man altså hoppe ind og skrive en kode, så får man den gratis. Det er meget sejt lavet. Der er en til bil, der er også medaljer. Skal vi lige gå ud og skyde fra vores Tesla af. Du er da meget snit. Jeg skal altså fight dig. Du er død nu. Yep. Det er en til medalje. Mange tak for det. Jeg tror også, der kommer en bil nu. Der er i hvert fald skud. Jeg skal passe en ekse på. Hvor sidder du henne? Så er du helt dernede.
vi slappe dig af. Jeg kunne godt tænke mig at få et skub på det her våben her, fordi jeg altså ikke på. Og vi har også den her crossbow nu. Okay, vi har sindssygt nu. Hvad med den her? Kan jeg bruge den? Nope. Den kan jeg stadigvæk ikke bruge. Altså, virkelig mærkeligt. Så der er faktisk ingen grund til, at vi holder den, så vi kunne bare ja, droppe et sted. Så lige køre ind til bunkeren herover. Så vi smider altså ja, vores nitrofest. Dem kan vi ikke bruge til noget. Så lad os lige skynde afsted og tage ned i. Jeg får den her stykke sætte et. Jeg sigter på den på vores våben. Wow, det så mærkeligt ud. Er der en falsk væg der? Eller hvad? Det ser lidt mærkeligt ud. Det bliver spændende, at vi kommer ind i bilen igen, når vi kommer op herfra. Det er jeg ikke helt sikker på. Så er der noget bedre våben, vi kan bruge? Det tvivler jeg på, fordi... Altså, Mythic og guldvåben. Det eneste mangler altså... Ja, Mythic Combat. Der har vi altså ikke fået fundet. Jeg tror, vi tager shockwaves med nu, hvor vi ikke kan bruge... Ja, nitrofist, åbenbart. Og flere shockwaves, det var der ikke. Så tager vi... Jeg tror faktisk, vi beholder medkit, fordi vi har det medalje, hvor vi er healer op. Så skal vi bare lige have at sætte sigtekorten på. Så tager vi drum mag. Den er også meget god. Laser, den vigtigste. Og så recoil, den er på. Så har vi altså et sindssygt rum nu. Så nu er vi bare klar til at komme op og fejle en hel masse, hvis vi kan få fat i vores bil her. Jeg kan ikke skyde den der. Altså, helt mærkeligt. Så den er væk her. Den er der gået et eller andet galt med. Jeg kan ikke gå ind i bilen. Jeg prøver at trykke alt, hvad jeg kan. Så jeg tror, vi er nødt til at finde en anden test et andet sted. Så senere kommer vi fejl nu. Du lige der. Opa, der kommer en til køren nu. Eller hvad måske? Nej, det er ikke den medalje, jeg har. Jeg har altså den medalje, der giver uendelig skud. Og så har jeg jo en i nitro, så jeg har faktisk ikke noget healing. Jeg tror, det er stadig, der sidder en deroppe. Jeg er lidt i tvivl. Så overvejer jeg. Vi får en test derhjemme. Det skal vi så meget af. Så nu skal vi bare væk igen. Så tror jeg nok, vi bliver nødt til at finde noget af healing et sted. Der er en bil, der efter mig. Så skal du være så velkommen til. Og mens der er en biljagt i gang, så kan jeg fortælle om noget andet, der muligvis også kommer tilbage. Der er en spiller der. Yeah. Jeg har kørt ned af Cybertruck. Det er så ikke så rart. Jeg tog med de kill. Hvad han kunne du? Au! Yeah. Jeg er så snill. Og det kunne virkelig også. Som jeg havde et liv tilbage med den. Du bliver altså nødt til at finde noget healing. Ellers så kan det her kort gå meget galt. Men heldigvis så er der kaktus, vi kan slå på. Men der er en anden ting, som kommer tilbage. Altså Klombo. Det er altså ja, Lego Fortnite. Og det ved fordi, at det roadmap, der blev leaget for noget tid siden. Det har altså jeg passer indtil videre. Men også derfor ved, at den næste sæson, det bliver Marvel. Men der Klombo kommer tilbage i ja, Lego. Det er ret fedt. Det kan godt lige være, man skulle ind og heals. Og de sidste Klombo var med, det var tilbage i. Jeg tabte 3 måneder, det har været. Og så kunne man give mig items, så kunne han. Jeg spørger items ud til en. Har du noget healing til os? Du har medkit. Du har ikke lige ja, det, jeg havde brug for. Jeg sagde selvfølgelig ikke, det var shield. Ja, hvis du også har savnet Klombo, vi gjorde det et kæmpe stort like. Hæn der. Du er meget stille. Kom så. Please. Ja, jeg fik dig. Der var en kæmpe eksplosion der bagved. Skal jeg stikke om hen og se, hvad du har, Lute? Du har fisk. Vi prøver at tage dem. Virker de nu? Nej, det gør de heller ikke. Det er så mærkeligt. Og der har vi det der unwalled item. Altså Madmester tilbage. Så den skal vi have med. Så tager vi crossbow med igen. Og Madmester kan både hele sig selv og andre med den. Så hvis jeg trykker normalt, hvor jeg skyder, så er det altså mig selv, jeg vil hele. Nu kan jeg ikke, fordi jeg har fuld liv. Hvis jeg trykker der, hvor jeg sigter ind, så vil jeg hele andre med den. Det er meget fedt lavet. Jeg gad dog godt have noget. Jeg shield stadigvæk. Har vi intet af. Men til gengæld er der flere shockwaves. Det vil jeg også bare gerne have. Har endnu flere. Så er vi næsten fuld. Så nu skal vi bare have vundet det spil med den. Jeg skal lige få lavet den til en Tesla. Det blev nødt til. Og hvad skal jeg på den? En grenade launcher. Det bliver meget fedt. Og er der andet herovre? Der er en spike bomber. Tager vi også offroad. Kan vi også godt tage. Så er vi altså bare klar til at komme ud og... Jeg fejler nogen nu. Hvor gemmer de sig så henne? Kan vi finde en medalje et sted? Det er faktisk derovre. Så vi kunne prøve at tage os, om vi kan. Jeg fejler den der shield medalje. Hvis vi kunne få fingrene i den, det kunne være så godt. Og flyve herop. Flyver bare sindssygt langt. I drejer rundt. Anden på alle 4 hjul. Det ser ud til, at medaljen er taget videre herfra. Altså derovre nu. Altså en, der ikke er så meget for at fighte. Vi nærmer os nu. Vi er bare her om bagved et eller andet sted. Jeg er så klar. Jeg har lige finde ud af, hvor du gemmer dig henne. Du kører også en Tesla. Jeg skyder dig. Du har ikke særlig meget tilbage. Hvad så? Hvor er du så stille? Så tager du bare væk på den måde. Jeg har dig. Det var altså dumt gjort det der. Men der er så nemt at skyde, når man... Jeg får det der Mythic der. Og så har du den der Mythic der. Okay, nice. Så har vi det bedste loot nu. Der er altså 3 Mythic våben. Vi har Shockwaves. Og Silk, det behøver faktisk ikke nu, fordi... Nu har vi altså alle medaljer. Så nu healer vi op til 75 Silk, hvis vi bliver ramt. Nogen, der har faktisk en kæmpe fight deroppe. Der er skud herovre. Vi skal lige huske vores bil. Det er meget vigtigt, så vi kan få nogle kills med den. Måske også lige reparere den, fordi den har altså... Jeg har halvdelen af livet tilbage. Kan jeg gøre det hernede? Det kan jeg ikke. Det er sprunget i luften. Jeg ser, vi kan nå at gøre det herovre. Nu er der skudt min Tesla. Hvad er der værd? Yep. Altså, de behøver ikke at skyde mig også, men... Desværre sprang vores Tesla i luften. Vi kan sætte nogen. Der er ret gode spillere tilbage. Vil du så stadig holde øje med? Jeg står så dernede. Jeg er lige gået op nu. Ej!
Vi skal lige en lille tur væk. Det er en, der er meget, meget, meget kan nu fejle. Det er helt klart til, fordi næste zone er altså helt herover. Måske burde vi gå ned og tage en rift. Det er meget smart. Men herover. Og zup, så der vi riften. Ved for, der kun er fire andre tilbage. Det er noget, der står den der en lille latent, som også er noget med den næste sæson at gøre. Marvel-sæsonen. Jeg ved, hvad vi skal. Vi skal så lige et smut herover til. Der holder to biler, og de kan da godt komme til at se lidt pænere ud. Så gør vi sådan der. Så tager vi en test, der. Tager vi en anden herover. Tager vi en til. Se, det pynter der på det. Vi er tre andre tilbage, og de dør sådan rimelig hurtigt nu. Næste zone, den går videre den her vej rundt. Og så er nogen, der fighter den her vej. Gå det derovre. Det var tæt på. Der var jeg tæt på at blive snipet. Det går altså ikke. Så vi tager lige om bagved her. Så vi også ind i næste zone. Så de får farme nogle match, fordi der er brug for, kan jeg se. Og bukser den en hel del sten. Så hvor er de sidste henne? Der er stadig nogen, der fighter den her vej her. Vi ser hernede. Ja, yep, jeg har set dig. Du er så færdig nu. 26. Og så? Før hvid. Der kommer en ny nu. Jeg sidder fast i det der træ her. Åh, jæl. Ben. Ej, jeg var tæt på at få dig. Du ser så sindssygt ud. Fire hvid. Ej, du kan bruge Nitro Fist. Men hjælp dig ikke så meget. Fik dig alligevel. Der er så kun to andre tilbage nu. Og der er en lige herop. Om en lille smule. Så det bare på til high ground. Jeg skal helst ikke blive snipet. Der er en tæt på. Jeg har set dig deromme. Og der er stadig en under mig. Kom for 26. Skal der ikke komme op til mig nu? Det er for noget. Åh. Oh. Nej. Opa. Nej. Nej, så får vi en tredje. Hvordan kunne du bare smadre dig ind? Du står og holdt det hele og sand ramme og alt muligt med den. Så kom du ind til mig. Men jeg vidste ikke, hvor det er videoen. Så skal give den et kæmpe stor like. Og det er bare at sige tusind tak, hvis du er med. Vi ses i næste video.